starter den her blog ud med at annoncere, at mig og Ellen, vi laver en fælles TikTok-kanal, måske en YouTube-kanal. Det går an på, hvad der er stemning for derude, og du kigger på mig, som om, at det er den spøjs noget, jeg har gang i. Jeg sidder ved at redigere nogle yoga-videoer, og det Ellen laver, hvis I ikke ved det, det er, at hun laver yoga-videoer og livsstilstips. Så hvis man er til sådan nogle ting, så er det helt klart hende, man skal følge. Men vi skal på Istedsruten, vi venter på, at Ejner kommer hjem, så vi kan komme afsted til Tølløs og pakke de sidste ting og få styr på det. Så vi cutter faktisk bare her. Ses vi på vej i bilen. Let's go. Er du klar? Er du klar til, at vi skal afsted? Så skal vi... Yes! Ud i bilen! Stærkt! Er du bare klar? Så er vi på vej til Tølløse. Så vi kan få pakket det sidst, og Ellens lægunderlag forhåbentlig når at komme. Så vi kommer afsted i morgen. Men lad os nu se, om Backpacker Life de er hurtige til at levere. Det skriver de, så vi satser på det. Vi vil bare køre mod Tølløse nu. Og så kommer der nogle situationsreporter. Og kameraet væltede i løbet af dagen, fordi at Ellen, hun kan simpelthen ikke finde at køre bilen. Sådan er det jo. Hvad er jeg? Er jeg simpelthen? Okay. Jamen, sådan er det. Ejner, han var også klar, som I så før. Så det er jo perfekt. Så vi er ankommet hjem. Det er fantastisk. Ejner, han er så glad. Vi skal have taskerne på nu. Så skal vi faktisk bare ind og forsøge på de sidste ting. Jeg har min drikdunk er her jo. Ja, du har slet ikke glemt det. Nej. Yes. Vi ledte faktisk efter Ellen on tripod, mig og Ejner. Men nu har vi fundet en tripod, så vi leder faktisk bare lige efter Ellen. Fordi vi skal afsted i dag. Vi har pakket vores tasker. Vi har tirsdag. Vi skulle afsted i går. Men vi venter på et lægunderlag for backpackerlife.dk. Så det er fuldstændig vanvittigt. Hvor er hun overhovedet henne? Hun var ikke ovenpå før. Hun er her. Er du klar til, at vi skal afsted? Nej. Det var hun ikke. Så jeg tænker bare, at vi går afsted lige om lidt. Ja, goddag. Du taler med Lukas Bertelsen. Jeg har et spørgsmål. Kan man sejle fra jer og så til Næstved med jeres kanoer? Ja, det kan man sagtens. Hvor mange dage tager det cirka? Jamen, vi anbefaler 2 eller 3 dage til det. 2 eller 3 dage? Perfekt. Ja. Jamen, booker man bare ind på hjemmesiden, eller hvad er det, fordi mig og min... Det er nemmeste, ja, for så har jeg det hele på jer. Ja. Yes. Jamen, det er fordi mig og min kæreste, vi skal nemlig gå til Sorø i dag for Tølløs. Og så regner vi med at tage afsted i morgen. Ja, men så booker du bare. Stærkt. Perfekt. Ja. Tak for okay. Det. Vi ses. Hej. Yes. Det var en kanobookning, vi er i gang med her, fordi at Istedsruten, det er en cykelrute, så vi kommer til at cykle Istedsruten på et andet tidspunkt. Vi kommer til at gå en del af Istedsruten i dag, og så tage en kano derfra og til Næstved, aflevere Ejner, og så finder vi ud af, hvad der kommer mere til at ske. Men det bliver en 2-dages kanotur, som I selv hørte der, det bliver fantastisk. Let's go. Vi nyder lidt måltid. Bestillingen, den er klaret. Er du klar til kanotur, Ellen? Så klar. Tror du, Ejner han er klar? Er du klar, Ejner? På lægunderlaget, det er, vi lige fået en besked om, at det er kommet. Så vi spiser lige det her startmeal, tørfoder. Færdig. Og så går vi afsted. Nå, så har vi fået rygsækker det hele på. Vi er sindssygt klar. Ellen og Ejner, de er også helt klar. Fjeldreven går der. Det er lidt varmt i dag. Ellen, hun siger, at på Caminoen, der skal hun have fucking meget solcreme med, så siger jeg til hende, ved du hvad, det er sgu meget godt, at man kan købe det på vejen, men det er bare hende selv, der skal slave på det, ikke? Nå, men vi vil gå mod Tølløs og så hælde lægeunderlaget. Hvad var det, du sagde, Ellen? Når det er så varmt her, så skal man have 3 is om dagen. Skal man det? Ja. Det er lidt ligesom at være sydpå det her, det er lidt vildt. Ejner, han har det for fucking fedt. Cool. Man skal huske at drikke salt og elektrolytter, når man er på turen. Her, jeg skal også have noget, du kan lige filme mig. Jeg ved ikke, hvordan... Lidt overbelyst, men det ser skide godt ud. Lige til en Pure Power reklame. Jeg ser, om det ikke er en Pure Power drikdunk. Har du set toget der?
Så fik vi lægunderlaget for Backpacker Life. De har skrevet en fantastisk hilsen. Hej, tusind tak for din ordre. Vi håber, du får nogle fede oplevelser med udstyret. Det er jo som altid fantastisk service for Backpacker Life. Altså, de er sgu gode, de drenge. Gå ind og støtte dem. Nogle lidt weird kameravinkler. Vi rocker her. Men så blev det tid til en is. Vi er tørløse nu. Vi har jo hentet pakken. Så den har lægunderlag. Så har vi jo købt cornybar. Man skal jo have nogle snacks ud over det der overdådige tactical food. Du er simpelthen i gang med at spise folks kirsebær. Stå midt ud på vejen. Så det var godt. Ens fødder, ikke? De har det slemt i den her varme her. De er fuldstændig vanvittige. Vi sidder her. Ellen, hun har ikke lyst til at være med på videoen. Det er super lønt. Ja, så prøv igen. Hun prøver at være med. Men vi skal lige have noget at spise. Klokken er 19. Nej, klokken er 17.29. Vi skal sove i Sorø i nat. Det bliver vanvittigt. Og det her, det er sådan en corny bar ser ud efter. Hvor varmt er det der? Altså, det der er ikke rigtig noget i forhold til det her, jeg har kørende. Det kan jeg overhovedet ikke finde noget at fokusere på. Åh, hun kunne. Prøv at se. Det er en god reklame for corny, det her. Altså, de holder bedre end Snickers. Det er jo rigtig godt. Har vi fundet Ejner? Han har en anden måde at overleve på, hvor man ikke behøver vand. Han gider ikke at drikke vand næsten. Det er virkelig sindssygt. Men det må han selv om. Han bliver jo tilbudt det, men jeg er jo ikke tvinget af ham. Men vi vil gå videre om en halv times tid, og så ses vi i Sorø eller på vejen. Så sidder vi live her på TikTok, sidder ned, Ringsted Station, er lige i gang med at filme til en blog, og der er gang i den. Vi er på vej til Glumsø, så I kommer med her. Vi giver en alarmering, når vi rammer Glumsø. Let's go. Han er blevet stukket en vips, men han er så kold i røven, den hund. Altså, det er helt vildt. Han er så ligeglad. Så vi ankommer til shelteret. Det har været vanvittigt varmt i dag, så fuldstændig helt slukket. Jeg ser også helt træt ud, og Ellen, hun kan ikke åbne drikkedunken igen. Prøv at lukke. Okay, vi skal lave noget mad nu og slå vores lejr op, men prøv at tjekke det her område her. Det er jo helt fantastisk. Wow. Så er der gedder hernede. Og det får jeg træt, så det, ja, det går lidt galt. Men vi laver noget mad nu, let's go. Men inden vi kan lave noget mad, skal vi skåle. Du må gerne komme ind foran. Du er meget lavere end mig her. Ja, de er rystet. Sådan skal det være. Skål. Skål. Det er fandme god. Ja, du var også en egen, det ved jeg godt. Kan vi se det? Dem her. Det bliver fedt. Vi vil gå imod Broby kanudlejning. Det er dem, vi snakkede med i går. Og vi skal som sagt lege en kano der. Ser det træt ud. Jeg mangler nogle kontaktlinser. Den eneste, der er helt oppe at flyve, det er Ejner. Selvfølgelig. Han giver jo aldrig op. Den lille jagthund. Vi vil gå videre. Og så glæder jeg mig til, at vi skal ud og sove et kano. Om vi kommer afsted. Der er en smule mørkt her. Men det går for så smukt dig, hvor vi har sovet i nat. Ellen, hun nyder mere målet, end hun nyder rejsen. Det har vi lige fundet ud af. Det er en del af bloggen. Vi er der lige om lidt. Altså, det ligger lige deroppe. Så det glæder vi os til. Jeg glæder mig så meget. Det har jeg sagt rigtig mange gange. Men jeg tror bare, man er helt oppe at køre over det. Jeg tror, der var mink den anden gang. Det ser sådan ud i hvert fald. Nå, vi ses om lidt. Så de simpelthen lavet en kano om til et skilt her. Det er fandme stabil. Skal vi hele vejen derned. Og der er får eller køer, ligner det. Det er jo stabilt. Så er vi her. Broby. Er der så nogen? Det tror jeg ikke. Nej, okay. Men så venter vi jo bare, tror jeg. Jeg tror bare, vi bliver nødt til at vente. Og vi kører lige sådan en lille sitrep her. Jeg var sgu lige på toilettet. Så var der ikke noget toiletpapir. Det er så nederen, og jeg måtte ringe til Ellen 10 gange, før hun tog sin telefon. Men så kom hun sgu det sidst. Så vi får vores kano jo. Vi skal bare pakke. Hun skal pakke ting i dry bags og alle de ting, så det ikke bliver vådt. Så er vi klar. Skal vi bare i vandet. Ejner, kom her. Kom.
fucking far hoppe op. Det er mere med ham. Situationsrapport. Vi har sejlet over halvvejen, og nu sidder vi her og kigger. Regn og hygger sig, men der er super flot. Det er helt klart noget, som andre burde gøre. Det er det sgu. Jeg tænker, at jeg slutter den her blog af, når vi kommer til vores lejr i aften på Fuglebjerg Campsite. Let's go. Så vi er ankommet til campsitet. Vi har sejlet i over 7 timer. Det kan mærkes. Jeg skal til at klippe bloggen, som vi har gang i her. Så det bliver fantastisk. Jeg sidder her i en våd trøje. Jeg rykker jer lige herned. Det er bedre. Men det her, det har været en fuldstændig vanvittig tur, synes jeg, bare de her dage. Så ja, jeg synes virkelig, at I skal glæde jer til at prøve den selv. Og jeg er sgu nok bare lidt træt lige nu, tror jeg. Det har været hårdt. Det har været 32 grader. Jeg løb rigtig meget hurtigt tør for vand. Det hele, det gik lidt stærkt med vandet og det hele. Men det går, og vi klarede den. Hvor jeg træt i skulderen. Og vi har en gravhøj her i baggrunden. Den kan man bare ikke se lige nu. Men den kan du se lige der. Så det er jo fantastisk. Og Ellen, hun kommer gående der. Jeg ved ikke helt, hvad hun har været hen og lave. Jeg tror faktisk, at vi takker af for i dag. Og så ses vi på turen i morgen, hvor vi rammer næste rødværtavle. Let's go. Vi er på vej i seng. Jeg er lidt mere frisk end tidligere på videoen, siger manden, der var ved at gå ind den her. Men prøv lige at tjekke vores sovested her. Jamen, de kan jo ikke blive bedre jo. Hold kæft, det er overdådigt. Men det sygeste er, det er, at vi har en gravhøj deroppe. Det viste jeg også før, men jeg var helt knas, da jeg gjorde det. Men vi vil bare gå i seng, og så vil vi sejle videre i morgen. Så er morgenmaden i gang her. Tactical food. Den der, den er bedst. Jeg har hørt noget om, jeg har morgenhår. Det er første gang, jeg ser mig selv i dag. Men vi har sovet godt i nat på jorden. Super fantastisk. Ejner, han har været helt oppe at flyve. Men det er jo ikke noget nyt, når man er en lille hund. Jeg skal have fundet en anden lens til det her kamera. For det er da godt nok irriterende, at vi er så tæt på. Jeg er bare sådan floating head. Men det går nok. Det er super dejligt her. Vi vil spise noget morgenmad. Vi vil tage afsted mod Næstved. Let's go. Der er en fest derovre. Så har vi det berømte og berygtede Herluf Holm derovre. Vi er lige ved at være i mål. Der har vi nogle ender. Ejner. Nej, vi har en anden. Det er nok. Ja, vi ved. Prøv at se de der. De vil... Ja. De vil gerne være med. Hej. Men jeg tror ikke, at jeg har lyst til at ende ligesom jeres marker, der er dernede, altså. Det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, det er den her, vi skal gå venstre om. Så vi ankommer til rødmantævne næste tid. Jeg er fuldstændig knast. Jeg skal have en is nu. Jeg kan godt mærke, at jeg er en skadet mand. Nu når jeg skal have en kano op ad der. Det her, det gør fandme ondt. Det troede jeg sgu ikke, jeg skulle sige, men fuck. Hvor er det da svært at gå på benet, mand. Nå, sådan er det. Vi skal have en is. Det bliver lækkert. Let's go. Så kom vi sgu at tage. Jeg venter lige på isen. Det her skulle være spændende, det her. Det synes jeg, I alle sammen burde gøre. Det har været fedt, mand. Men det har også været udfordrende, ikke? Men vi har også været mange dage på farten, og det har været pissevarmt. Og ja, der har jo bare været en masse udfordringer, men det er jo det, som vi snakker om. Tag det med et smil. Det er meget bedre, end at... Det lader sig gå ned af, når det er modgang. Jeg slutter den her blog af nu, når vi kommer hjem, og jeg skal redigere den. Så snakker vi lige de sidste ord, når jeg er blevet lidt mere klar i hovedet. Let's go.